Vi sidder her på Ørsteskolen og kundetester vores nye produkt, Quali. Og Jonathan, hvad synes du om Quali Chips? Jeg synes, det er quality chips. Det er en rigtig god kvalitet til sådan nogle nye chips at være, og jeg synes, de har klaret det godt i det danske marked indtil videre. Hvad sker der med dig, når du spiser dem? Jeg føler det som om, at der er 1000 engle, der danser inde på min tunge. Det er sgu dejligt. Hvilken Quali-smag er din yndlings? Jeg må skulle sige, det er nachos. Nachos, den går man sgu aldrig galt i byen med. Det er også en rigtig fantastisk lækker Ja, det smag. vil jeg sige. Beskriv Quali Chips med ord. Dejlig, lunefuld. Til tider kan den godt være lidt stærk. Men det er når man kører det der salsa til der. Quali salsa. Det ødelægger den lidt, eller? Jamen nej, det kommer an på hvilket chips du køber til. Så skal du købe måske. Ja, så skal du måske købe de der nachos der, men ikke med unost. Uden ost. Ja, fordi det går. Osten den gør en lidt stærkere smag. Ja, det går ikke, når man blander chips sammen. Nej, vil Quali være din foretrukne i fremtiden? Ja, det tror jeg. Det vil være. Ja. Det Også selvom det er en ny vare på markedet. Ja, altså, jeg kan godt lide, at ting forandrer sig her i livet, og jamen, det tror jeg virkelig, det vil være. Ja. Jamen, så vil vi takke af herfra. Tak for interviewet. Det var lidt, du.